sammen. I dag skal vi lave en taste-test. Vi har lavet et par andre, men... Tre. Ja. Så det en første, det er køkkenting, altså hvad der er i et skab, som jeg har i hvert fald. Stop med at slå mig i hovedet, okay? Ja. Det første, vi har, er sand nogle her. Jeg kan ikke helt huske, hvad de hedder. Sådan nogle kerner, hvis jeg kan se. Vi sviner. Mere er ikke rigtigt. 5-0. Nej, 3. 5 i konsistens. Og i smag, 3. I konsistens? Ja, der giver vi ikke en stor... Og så cornflakes, de der små pakker, dem har vi et andet sted, men... Ja, dem havde vi bare lige der. Altså, jeg åbner. Okay, så... Gør vi sgu bare sådan på den gamle dags måde. På den hurtige måde. Det var en rigtig god måde, hva'? Oh my god. Give me. Okay. Jeg kan... Lange mere. 5. Ikke så god. Jeg er ikke fan. Nej. Undskyld, hvis vi riser lidt. Ja, vi er bare fisk pigerne. Så har vi nogle solsikkerner. Saltet med skal. Vi har flere en store. Oh my god. Og vi spiser noget skal. Tre godhed. Men konsistens 0. Er det der min glas? Ja. Undskyld, det var bare lige fordi det sidste ting er, ja, ikke det sidste ting, men... ja, undskyld, det var bare lige min mor. Vi ved ikke, hvad YouTube. Så har vi nogle riskager. Hvad fanden hedder de? Riskager. Det hedder riskager. Jamen, står riskager. What? Ja, lige meget. Og vi deler selvfølgelig. Man kan ikke se dig. Ja. Er for højt. Okay. Så kan man se mig. Lavt det her. Nej, jeg tror ikke. Hvis klikken er hver på den. 6. Nej, 5. Og vi har faktisk en ting. Det er for køleskabet. Har vi. Og det er faktisk en, vi har haft med i videoen. Nogle gange. Ja. Undskyld, det er bare min storsøster. Og vi tager selvfølgelig sådan her, fordi den er mega god. 3, 2, skulle der ikke så meget? Giv mig noget. Hvad er det, 10? Det samme her. Og jeg håber, I kunne lide den her video. Skriv ned i kommentaren, om vi skal lave flere af dem. Yeah! Undskyld, det er bare min kaninus. I'm sorry. Det er så godt. Ja. Man ser den. Kan man se? Nej, okay. Hej, Luna. Ja, undskyld, smid et like og subscribe til min kanal. Og min. Ja, hun hedder Emma Bakke. Jeg har 2 kanaler. Og min. Og, hej.